at tage sammen og vinke op den her video. I dag er der også en slags reageringsvideo, hvor jeg skal reagere på det, der skete i søndags, fordi i søndags var jo en historisk dag og en uforglemmelig dag. Nemlig, vi fik jo en ny konge, og der var kronskift og så videre. Og jeg så med sådan cirka en dag i søndags. Men jeg kom i tanke om i mandags, jeg kunne egentlig have lavet en video om det med kongen og så videre. Men der havde jeg så allerede om søndagen, fordi det var bedst at filme om søndagen, fordi jeg skulle til teori. Og mandagen, så var det lidt stressende, hvis jeg skulle lave video om mandagen. Men så jeg videoen om søndag, og der tænkte jeg at give på det med kongen. Og fordi det var om formiddagen, og der var det ikke rigtig startet det med kronskiftet osv. Så det var først sådan om mandag, sådan morgenagt, og jeg kom i tanke om, gud ja, det skulle jeg lave til mandag. Så nu kommer det op onsdag, selvom det egentlig er nogle dage siden. Men stadigvæk, vi har fået ny konge, og det er jo stort. I dag vil jeg reagere på de højeste, en af de bedste højdepunkter fra dagen. Måske bruger jeg den her video en smule yang, og det beklager jeg, hvis man gør. Fordi jeg ved ikke, hvor meget eller hvor lang tid det tager at se det, som jeg har fundet. Men det er på DR1, jeg har fundet det. Og jeg ved nok godt, hvad fint jeg har fundet. Men ja, det skal vi reagere på i dag og snakke om i dag. Og hvis I ikke har set sådan de ting, der er med, så kan I se nu, fordi ja, der var mange grønne over i begge, hvor jeg sådan fik gåsehud og kundegysninger. Men jeg tænker bare, at jeg skal med garn med det samme, inden jeg sidder og snakker alt for meget. Jeg er 18 højdepunkter fra en historisk dag, kronskift på TV2. Og jeg ved godt, den var en time og 5 minutter. Men vi kommer ikke til at se det hele, fordi hver gang, hvor de snakker, det kommer jeg til at spunde over, fordi det gider jeg ikke til at sidde og reagere på. Men hvad er de steder, hvor de viser clips for dagen, ser vi. Så håber jeg, at det er nok til at gøre videoen ikke for jang. Men måske prøver den her video cirka en halv time. Måske lidt kortere, hvis jeg kan skære den ned. Det får jeg at se. Men jeg tænker bare, at jeg starter med det samme. Ja, det er sådan korte klip af det, der kommer til at, de kommer til at vise. Sådan en slags intro. Dronningens sidste tur i karriere som regent. 52 års æra er slut. Det var så smukt. Her kommer øjeblikket, hvor kronprinsen bliver til kong Frederik den 10. af Danmark. Gud vil bare kongen. Det var det godt sagt. Hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Vi kan se, hvor mange der er. Nu ved jeg ikke, om I har hørt mig, men jeg ser, hvor mange mennesker der er. Det er helt sindssygt. Ja, det var også så sødt. Der er sket noget historisk. Noget, vi aldrig glemmer i dag. Danmark har fået en konge. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Ja, det var altså introen. Så skal vi se det første klip, som nok er dronningen, der kører første gang i sin karret til Amalienborg, tror jeg der. Så her kommer klippet. Okay, kronprinsen. Ja. Der kører kronprinsen altså, som var kommet i bilen. Og der i sidder dronningen i kongeriget, eller ja, for sidste gang sidder hun der i som dronning og regent. Og så skal hun køre i bilerne fremover, fordi hun ikke er regent mere. Der sidder hun sørme. For sidste gang i karret gennem de københavnske gader i rollen som regent. Mm-hmm. Thank you.
jeg er lige nødt til at spore net, så det ikke er for jammeltrukne. Men hvad se, vi ført med hesten og det hele. Ja, det er melakonsk på en eller anden måde. Det er det altså. Se. Så mange, der var virkelig mange heste. Man kan ikke lade være med at blive berørt af det. Ned mod parlamentet, ned mod Christiansborg, hvor hun er. Ja, kunne man, eller lige før, der kunne man tydeligt se, hvor mange mennesker der var. Det fyldt ene gaden. Så kører hun, kører de ind der, kommer hjem på. Og så skal hun ind og skrive under, at hun ikke skal være dronning mere, og Frederik på kongen. Nu kommer klippet, hvor dronningen skriver under på papirerne, så Frederik på kongen. Og det er virkelig et rørende øjeblik, jeg kan huske, da jeg så det derhjemme. Så fik jeg hende gåsehud, og så lige et brine smule rørt, fordi jeg så havde fået kongen. Rent surrealistisk, men så hurtigt gik det. Og så får Mette Frederiksens papirerne, og så er han blevet kokken nu. Så rejser hun sig op, og Frederik får stolen som regent. Og så ved siden af skal kronprinsen sidde, som nu er blevet Christian. Når I er blevet 18 år, og nu er han blevet kronprins. Jeg giver mærke til, at han kommer med hendes stok. Det er meget sødt. Og så skal Frederik sætte sig. Og så er han kommet, når han er blevet kronprins. Ja, og så siger jeg, dronning Margrethe, Gud vil bare komme vinken og virkelig smukt sagt og godt sagt. Og virkelig, så ved man virkelig, at nu er han konge, og hun er ikke krakkendt mere. Virkelig smukt sagt. Det gav mig også gås ud. Som jeg egentlig ikke gik større end Gud, hvad hun sagde. Jeg hørte bare, hun sagde, Gud vil bare. Så tænkte jeg, hvorfor siger hun det? Siger hun, Gud vil bare Danmark, eller hvad? Så efter, så snakker de jo om det nede i det der ene tent. Og så sagde de, hun sagde, Gud vil være konge, så da de lige skættede igen, kunne jeg godt høre det alting også. Okay, det var faktisk ret godt sagt, eller smukt sagt. Men så kunne hun ud. Og så hun ikke drenge. Ja, regent med. Smukt. Sådan. Og nu kører dronningen tilbage til, okay, der står med en bord, så ved jeg ikke, hvor lige var henne før, det kan jeg ikke huske. Nu kører hun tilbage til sit egen slot igen. Tror jeg. Jeg kan ikke give hus forsken på de deres to sorte. Men den her gang kører hun i en af kongebilerne, eller hvad nu de hedder. Det har jeg ikke styr på. Fordi nu er hun jo regent mere, og regent, når man er regent, så kører man kun i Gungaren, og når man ikke er, så kører man i de her andre biler. Så nu kører hun tilbage i den, fordi hun ikke er regent mere. Og nu kører hun nemlig væk, som vi talte om, ikke i karet, men i kronebil. Det betyder, at Danmark har fået ny konge. Vi skal se, hvor mange mennesker. Jeg undskylder for kvaliteten. Jeg ved ikke, om det er mig, eller om det er videoen, der er sløret. Men det undskylder jeg for. Fantastisk. Hvor er det fint. Det her, det er danskerne, der kvitterer for dronningens
enorme indsats igennem 52 år. Lad os se. Næsten hele København er fyldt med mennesker. Det er helt utroligt. Jeg hørte også, der var virkelig mange dernede. Og der en af dem, der var nede, det var umuligt at komme frem og se noget. Man skulle virkelig være heldig og komme i god tid for at få en god pas. Ellers, hvis man kom sent, så var det bare ærgerligt, så kunne man ikke se noget. Kæmpe stor æra i Danmark. Her var han der, og her var han ned af der, og... Ja, om det er ferie. Det er godt, jeg ikke var hernede. Det er meget bedre at sige i tv, så får man også nogle bedre sådan... tættere på, kommer tættere på og sådan noget. Historien der slutter nu. Det er en dronning, der har løftet monarkiet, og som jo altså også har formået at få en helt ekstraordinær folkelig forankring, som vi sidder og kan se her i dag. Jeg tror, da dronningen meddelte, at hun ville applicere, hvor godt det ville gå, og hvor stor opbakning. Så er hun tilbage igen. Ja, for med et klip af, hvor mange mennesker man kan se, der stod på Amalienborg, der, hvor det endte nu var. Der på pladsen, tror jeg, det var. Og jeg kan undskylde mig for det søger. Jeg ved ikke, om det er min computer, eller mit net, eller hvad det er, der drænder, eller om det er selve videoen. Jeg undskylder for det. Og se. Pæne passen på fyndt. Man kan ikke tvært at se, når det er så søret her. Det undskylder jeg for. Men alt var, hele passen var bare fyndt med mennesker. Det er egentlig utroligt. Nu kommer kong Frederik ud, og så bag så kommer Mette Frederiksen, og så skal de håndtage hende. Og de bor fyldt ned, og Frederik bor fyldt ned af befolkningen. Og hører, hvor meget de skriger. Ja, så kommer han. Og jeg mærker til, hvor mere og mere han er derude, hvor mere og mere rørt berørt. Det er faktisk ret sødt og rørende, at han også kan være rørt og følsom på den måde. Jeg kan godt se, at han er rørt. Jeg synes, jeg er ret sødt. Nu er i dag er det søndag den 14. januar 2024. Ja, det var selvfølgelig så i søndags, men ja. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige dronning Margrethe en dybt følt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os til fremtiden. Tak fordi de gjorde dem umage og meget mere til. Vær dronning og vær konge er et led i en mere end tusindårig kæde. Når den ene træder tilbage, står den næste klar. Og den kronprins, der nu bliver vores regent, er en konge vi kender, en konge vi holder af og en konge vi stoler på. En god tid, og det er en. For jeg får en god tid igen. Jeg vil bare ære at se det igen. I det, vi hilser Danmarks nye statsoverhoved og ønsker lykke for hans liv og gerning,
og dermed for Danmark, skal jeg efter dansk statsskik 3 gange udråbe. Her kommer det. Hvis majestæt dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Og nu et nifoldigt leve for hans majestæt, kongen. Så nu skal jeg gerne få en tale. Og det var også svarende. Min mor, hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden, med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Min mor har som få formået at gå i et med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med visheden om, at jeg ikke står alene. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Og det sidste, han lige sagde det her, det var hans vandsprog, og det var det hed. Det var det, jeg ikke husker. Forbunden, forpligtende for Danmark, var det sådan, det var? Er det, han selv kommer til at sige som vandsprog fremover? Jeg kan ikke huske, hvad dronningen svarer, men det var sig bare. Der kommer Mary, som så også er blevet dronning, men han er stadigvæk højere op end ham, end hende, for han bestemmer det hele. Men hun er stadigvæk blevet dronning, fordi at de jo er gift. Men han vil stadigvæk være højere end hende, fordi det han er kongen nu. Og konger er højere op end dronninger. Men de kommer nok til at bestemme sammen, men han bestemmer lidt mere end hende, hvad hun gør. Og så kommer deres børn ud også. De har jo 4 børn. Og så er Christian jo blevet kronprins.
er smukt. Ja, så går de så ud igen. Lad os se, hvor høj han er. Så. Okay, så kommer de lige ud. De kom lige ud to gange. Jeg vidste ikke lige, de tog dem. Men nok fordi, at de jo kører, så er det ikke nødt til dem. Det er ikke jeg. Det er nok det der, jeg synes. Det findes også en ting. Efter det. Okay, det er kanonerne, der går sgu da endnu. Det tror jeg ikke, jeg fik set. Hvorfor fik jeg egentlig ikke set det? Jeg så det med en dag. Jeg vidste godt, du var der, efter de var kommet ud på balkonen, men... Så får jeg ellers dem ned, fordi de skal have det andet op. Så kommer den op med kronen, fordi nu er det jo... Det var Dunningborg, som ikke er regent mere. Så kommer en anden flag over på Frederik og Mary Sot. Jeg ved ikke, om det er Frederik og Marys hatfærd. Jeg har ikke set deres logo endnu. Eller om Frederiks logo, eller hvad den kunne. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har set det. Jeg kan ikke huske, hvilken tidspunkt på dagen det var. Men jeg har åbenbart ikke set det, og jeg så også med fra 12 til, hvad var det? 18.30, 19. Nej, jo, 18.30 mere end 19 cirka, så er jeg da set med hele dagen næsten. Okay, det starter klokken 7 om morgenen, men alligevel, jeg er i hvert fald det vigtigste. Men åbenbart ikke det med kanonerne. Det er også ikke meget. Nu kører de fra, jeg kan ikke huske navnet for det sort, for det var Monica Marienborg. Men nu kører de i Gungareten tilbage til deres sort, fordi nu er de jo regenter. Så nu skal de sidde i Gungareten. Der sidder børnene i en bil, du er tilbage sammen med dem. Jeg tror, de kører bagved i en kongebil sammen med dem. Du er tilbage. Hov, det var ikke det, jeg skulle have. Det sidder lige og vinker så fint. Thank you.
Nu ser vi, at de kommer ud på banken, så kommer på deres egen sort, som så var Frederik Delignes palæ, var det, de sagde? Ja. Ja, der hvor de bor i nu. Hvor det er fag, der kommer op for at vise, at de er regenter, tror jeg. Jeg har ikke helt hørt mig ind i det på den måde, men cirka. Nu kommer de ud igen og vinker til befolkningen. Se, så kommer de alle sammen ud og vinker. Okay, det var Jitko, der kæft. De stod derude i længere tid, skal bare ikke se. Men de har nok kunnet tage noget af det med. Nu ser man, hvis deres soldater, eller hvad nu de hedder, går over med, hvad var nu de kan det, til det andet sort. Ja, de kan huske, hvad det hedder. Det er noget af det andet sidste. Jeg kunne ikke helt forstå, for jeg troede, det var fag, de gik over med. Men det var jo meget ikke, for det havde de så hejst. Men ja, jeg misforstod det, det var mig og mor også. Så der står kongelige faner overføres. Ja. Men jeg så ikke rigtig andet, end de gik derhen, og så gik tilbage igen. Men som de også sagde, at man kommer ikke til at se, hvad der sker indeni, fordi det er personligt. Og det, det måtte de ikke filme, fordi det var personligt. Ja, så man så ikke noget. Så får man lige fyrværkeri til at se et eller andet. Det var bare små. Hvorfor kan vi ikke være til at se mere fyrværkeri til at se? Det var flot. Det var meget. Det var flot. Nu har vi set det hen. Det var det. Undskyld, jeg undskyld at få en gang video, men jeg skal nok prøve at skære det ned. Det var så hele dagen på kronskiftet, hvor vi fik Frederik som konge. Frederik. Nu vil jeg sige mange tusind tak for at se med på den her video. I må meget gerne smide den. Jeg synes, at den var spændende og hyggelig. Og at det var også fedt og hyggeligt at høre om kong Frederik og se hele dagen. Enten se det for første gang, eller gense det. Det er altid hyggeligt at gense det igen. Og fordi det er sådan en særlig dag, og det er sådan en historisk dag. Men jeg synes selv, at du har en rørende dag. Jeg kan jo godt mærke, selvom vi ikke helt rigtig går noget sådan ud af dagen. Du har sådan været specielt med det. Nu har vi en konge, og indtil videre, selvom der er gået 5 dage efter, tror jeg snart der, så har jeg ikke sådan rigtig kunne mærke forskeren. Selvfølgelig er der ikke sket noget nyt i kongehuset. Når der er sket noget med kongehuset, så kan kongehuset skulle gøre endnu, men det skal nok komme i fremtiden, at vi måske ikke kan mærke til, at vi har en konge siddet for en dronning. Den her video var meget specielt at lave, og måske kan man til at lave sådan en video fremover her, hvor jeg reagerer på, hvad specielt der er sket i Danmark. Nu det er jo sendt, det sker. Det er også derfor, jeg tænkte, nu vil jeg også lave en video, at jeg ved ikke, om der er andre, der kommer til at lave det, sådan, hvor de reagerer på dagen, som jeg har gjort nu. Men det er noget, jeg ikke har lavet før, så jeg tænkte, det kunne være specielt at sådan lave sådan. I se min sådan mening om, hvad jeg synes om, hvordan det er. Fordi jeg var ung og sådan noget. Men jeg synes, ja, det er på en måde simpelthen anderledes at få en konge og mærkeligt. Men på den anden side har jeg også sådan set frem til, når Frederik blev kongen, fordi jeg har altid sådan set op til Frederik og Mary. Også fordi de er gift samme dag, som jeg blev født. Så hver gang jeg er fødselsdag, så er de været gift så lang tid, så mange år jeg er. For eksempel, når jeg bor 20 her til mig, så er de været gift i 20 år. Så jeg har altid set op til dem, fordi at jeg er født den dag, hvor de blev gift. Så jeg har også på en måde set frem til, når Frederik skulle være konge. Og nu er dagen så kommet, og så må vi så håbe på, at han kan det så godt, som man går og håber. Men ja, det var dagens video. Hvis I også kunne lide den, når vi følger med på min kanal, må I meget gerne gå ned og abonnere til min kanal. Det vil støtte mig og røre mig rigtig glad. Du kan også tage nogle nemmere kvinde videoer og se den som egentlig først. Og du kan altid få et tryd, og det er gratis at abonnere. Og så vil jeg også sige hurtigt beklage over, at det her bruger 3. video, hvor jeg sidder foran min computer. Nu skal der nok komme sådan de andre hyggelige videoer igen, hvor jeg snakker ind og viser noget ind og ja. Så det ikke bare hvem foran computeren igen. Det var bare at give de her sådan 3 nemme videoer, jeg ikke kunne jæve. Fordi det havde jeg så i tankerne, og det kunne være meget stort at jæve igen og sådan noget. Så derfor. Men jeg skal nok komme de andre slags videoer igen, hvis jeg synes, de er bedre. Men jeg vil også jæve det her, fordi det selvfølgelig var en historisk dag, og noget, der sker rimelig sindt. Så derfor skulle jeg også sige, jeg skulle lige være med på, at
reagerer på det også. Vi ses på fredag. Jeg håber på, at I har det godt, og I har haft en god dag, og I får fortsat en god dag. Så håber på, at I synes, at I ønsker at benes pænt. I passer på hinanden. Og så tusind tak for jeres støtte og kærlighed og så videre. Jeg er maksimum for, at I skriver og støtter mig og så videre. Og kan I være jævre. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Lad os se på fredag. Fortsat god dag. Og jeg gerne undskylde jer for en måske young video. Jeg kan men ikke gøre den kortere end det, jeg har prøvet på at gøre. Og jeg har skært det kedelige væk, som jeg nok vil sige, fordi I sidder og snakker. Så ja, jeg håber, I synes, den var interessant at give vandet, og ikke både for jerntrykkene. Men vi ses på fredag. Fortsat god dag. Hej hej. God dag. Hej hej.